Miljø og grønne regnskaber. I 2008 fremsatte regeringen en handlingsplan for virksomhedernes samfundsansvar. Dette betød, at siden årsregnskabet fra 2009 har store virksomheder skulle redegøre for deres samfundsansvar i årsrapporten. I ledelsesberetningen, hvilket også er en del af årsrapporten, skal der suppleres med en redegørelse for samfundsansvaret. En af de store punkter inden for samfundsansvaret er de miljømæssige og klimamæssige forhold. Der er nogle punkter, som kan være oplagt at arbejde med. Det er emner som brug grøn teknologi, forbedre energiudnyttelsen, indkøbe grønne råvarer, benytte vedvarende energi, rense og minimere udledninger, genbruge materialer, reducere emballage og benytte returordninger for produkter, reducere transport af varer og medarbejdere. Man kan selvfølgelig tænke, at det kan være nemt at reducere transport af varer eller benytte vedvarende energi. Men problemet er, at det skal lykkes, imens prisen på varen forbliver det samme, og kvaliteten må heller ikke falde. Hvis det sker, bliver virksomheden mindre konkurrencedygtig, og kunderne vil vælge en anden producent. Det kan være rigtig svært at leve op til forventningerne om at minimere udledninger af f.eks. farlige gasser, fordi det igen er en økonomisk belastning for virksomheden. Hvis man i Danmark lavede en lov om, at de danske virksomheder skulle være endnu mere opmærksom på udledninger, ville det øge produktionsomkostningerne, og de danske virksomheder vil falde endnu længere bagud i forhold til andre europæiske virksomheder på grund af vores allerede høje lønomkostninger, betaling af skat og afgifter. På den måde kan det ofte være en økonomisk belastning at sætte meget fokus på at skulle forbedre miljøet. Når vi vil forbedre en virksomheds miljøbelastning, gavner det ikke kun virksomheden, men det gavner også alle virksomhedens interessenter, og her kan vi se sådan et miljøinteressant kredsløb. Og hvis vi starter med ejerne, så er virksomhedernes ejere, de har en stor interesse i, at virksomhedens miljøprofil er positiv, på grund af at det kan påvirke virksomhedens afsætning og indtjening, og så kan de jo tjene flere penge som virksomhed, og det giver i sidste ende ejerne flere penge. Og på den samme måde så ønsker långiverne også, at virksomheden har en god miljøprofil, da det kan medføre nedsætning i afsætningen, og måske endda lukning af virksomheden, hvis de har miljøproblemer. På den måde så risikerer långiverne, at de ikke får deres penge tilbage, og så mister de jo penge. Så derfor er de også meget besatte på, at de fleste virksomheder, som de gerne vil låne penge til, har en god miljøpolitik. De offentlige myndigheder er meget interesserede i, hvordan den enkelte virksomhed påvirker miljøet, og holder tit øje med forbrug af ressourcer, affaldsmængder, virksomhedens udledning og arbejdsmiljøet. Der er selvfølgelig også flere ting, de holder øje med, men de offentlige myndigheder kan fx være kommunen eller regeringen eller andre, som holder øje med, at virksomheden de overholder de her forskellige miljølove, der er i landet. Medarbejderne i virksomheden de har selvfølgelig også en rigtig stor interesse for, at der er et rigtig godt internt arbejdsmiljø, og de fleste medarbejdere de ønsker at have et arbejde med få støj, støv og lugtgener som muligt, så at der er et rigtig godt arbejdsmiljø her, hvor det er, at de skal bruge hver eneste dag, så de ikke står i luft, og de kan blive syge af det og sådan noget. Så er der kunderne, som stiller højere og højere krav til, at leverandørens produkter er miljømæssige og orden, og kan være en af de afgørende grunde, om kunden køber sin varer hos virksomheden eller konkurrenten. Altså i Danmark så er vi blevet meget mere opmærksom på, at miljøet skal være godt og sådan noget. Der er de her forskellige mærker, f.eks. nøglehulsmærket og sådan noget, som bliver sat på, hvis det er, at der er rigtig godt miljø på det her produkt, og så er der nogen, der udelukkende vælger ud for det. Og så kan man ligesom sige på den måde, så er det, at hvis virksomheden har en god miljøprofil, så er der også større chance for, at virksomheden den får en øget omsætning. Her til sidst så har vi skulle give en vurdering af, hvordan Kims de håndterer sine miljøudfordringer. Og der er det, at Kims de arbejder med rigtig mange forskellige miljøaktiviteter, men ligger højst vægt på genbrug, og at de vil mindske udledningen og arbejdsmiljøet. Efter produktionen af Kims produkter, så genbruges dampen for processen, og det giver 16.000 kubikmeter vand, der bruges til vask og skrænding af kartofler, i stedet for at blive lukket ud i atmosfæren. Og derudover så papir, pap, plast og folie, det genbruges også.
Kims de har både forbedret deres vand- og elforbrug, og derudover er Kims også begyndt at bruge mere naturgas i deres produktion, hvilket er en rigtig god idé i forhold til i stedet for at bruge olie. Som der ses i tabellerne, og det er især i år 2006, har der været fokus på at forbedre Kims virksomheds miljøudfordringer. Og til sidst så vil Kims gerne arbejde intens på, at virksomheden skal være et godt sted at arbejde, så virksomheden går rigtig meget op i arbejdsmiljøet. Og der er f.eks. blevet investeret i sådan et system, så medarbejderne de undgår tunge løft og andre pallesystemer, så at de ikke skal bære særlig meget, og så det bliver meget nemmere at arbejde og mindre belastende for medarbejderne. Og her til sidst så har jeg udregnet miljøindekstallene for Kims miljømæssige udvikling inden for 3 ressourcer, som nemlig er elforbrug, naturgas og vand. Og som vi kan se, så er elforbruget det er en positiv udvikling, og forbruget det faldt med næsten 4% over 2 år, hvilket man kan sige er rigtig godt, for det kan jo være svært at spare på sin el, da man har brug for lys, og man har brug for, at maskinerne kører, når det er, at man stadig gerne vil forholde sin produktion på samme niveau, som det har været før. Og naturgassen den er steget i år 2005, men så er den faldet igen i år 2006. Og man kan ligesom sige, at selvom at 2006 er højere end 2004, så er det jo faktisk en god ting, da det er, at naturgas ikke forurener lige så meget som olie. Så vi har ikke noget tal for olie, men hvis man kan sige, at olie er blevet udskiftet med naturgassen, så er det en rigtig god udvikling. Og vand, det var fra år 2004 og 2005, så er det jo steget med faktisk 5%, hvilket er lidt voldsomt. Men så i 2006 så har der været et markant fald igen med 13% faktisk fra 2005, hvilket er en rigtig, rigtig god udvikling. Og det er også noget af det, som Kims de har sat allermest ind på, det der med, at de vil genbruge de har vand til brug af skraldning af kartoflerne. Og så alt i alt så klarer Kim sine miljøudfordringer godt, og virksomheden den ligger rigtig højt vægt på, at de er med til at forbedre miljøet, og det kan man både se i deres rapport, som de har skrevet, som det vi har fået udleveret, og også i deres forskellige tabeller.